Det er nu også noget. Mindre detalje. Og vi har gang i pumpen. Ja, det har vi nu. Ja, kommunikationen fungerer den her. Det var vist ikke vej op på. Hvor mange hurtigt skal dreje rundt? Hej Lars, er du tæt? Ja, efterhånden skal man komme derned af. Ja, ja. Du vil gerne gå hurtigere. Ja. Men det kom ikke. Det var det Ja, vi har jo... Vi er fortroende med. Så vi tager lidt nu. Det er det der med, altså, hvis man kommer jo bare ikke har noget, så det får de for mange af. Jamen det gør de, fordi så har vi, det skal vi så initiativ til.